Og så er vi så gemt det bedste til sidst. Nu er det her, jeg sidder og venter på en måde. Ja, hvad fanden snakker vi om? Foregrebet lidt ved at være inde på nogle af pointerne, men fortæl din historie. Ja, det var cool. Udleve, være det der. Det er det, vi snakker om, som kan være, hvis man har en langsigtet karriereplan, altså, så det er ikke bare, at jeg skal have en job nu, men jeg skal have et virke af den her art, den her type. Og der er de krav, jeg stiller til, hvordan det skal være. Jeg ved ikke præcis, hvordan der er nu, men det er den vej, jeg skal gå. Man fortæller historien om det, erklærer den ud, for eksempel via en blog, eller på sin sociale medieprofil og så videre. Jamen så investerer man også i sig selv. Altså så er det sådan, jeg har offentliggjort den her del af min egen fortælling, altså om hvad jeg vil i fremtiden. Det gør en psykologisk forskel. Det gør det, men i modsætning til en dagbog, som også kan være et rigtig godt værktøj, så i og med at den er offentliggjort, og andre folk kan kigge der over skulderen, så at sige, så forpligter det tit det yderligere. For der hvor der er nogen, der læser, eller den ligger lige under sig. Det er heller ikke nok, at du selvfølgelig kun taler om det og fortæller, hvor du er og hvor du er på vej hen. Du skal også gøre det. Du skal også virke det. Og det mener vi jo så, at det kan man sammen. Så der er ingen grund til, at du venter på at få jobbet, før du begynder at udleve dit virke. Fordi du kan hjælpe og bidrage masser af steder med dine kompetencer og kvalifikationer, du har. Og så udover, at du får netværkskontakter og en masse andre fordele, du får med identitet og selvværd og selvtillid igen, så får du også øvet dig. Du holder dig ajour, så at sige. Du holder dig opdateret, så dine færdigheder de bliver ikke rustne. Man glemmer ikke, hvad man har lært, fordi du bruger det stadig i din hverdag. Så for kun at bruge alle dine færdigheder på at finde et job. Og så kan man sige, som målrettet vidensindsamlingsstrategi, hvis det er en karriere i videnssamfundet og et specifikt mål, man har med det. Igen, jeg har brugt masser af gange det eksempel, som Anastasia introducerede for os, Ruslands ekspert, hvor det er en bevidst strategi, hun har fulgt over snart 2 år, hvor altså, en udlevelse af den fremtid, hun gerne vil have. Hun vil gerne have en erhvervs-PhD, jamen så går hun i gang med sin forskning, så publicerer resultaterne løbende, og engagerer andre mennesker i det projekt. Altså ret god succes i forhold til det Danmark, der foregår i, og hvor relativt lille en niche af information beskæftiger sig med, vil jeg mene. Og så er der så også en vigtig ting, og der er måske også der prædiker om det en lille smule politiske her, men det kan ikke blive noget, at du hoarder, du gemmer på din viden. Du bliver simpelthen nødt til at dele den ud med dem, der har brug for den, og dem, der ønsker den. Du kan ikke sige, at jeg vil kun give dig lidt, og så kan du så give mig 2.000 kroner, og så fortæller jeg dig den gyldne sandhed bagefter. Du bliver nødt til at dele åbent og ligeligt med hinanden. Det gør man så med at kontakte proaktivt, respektfuldt og ligeværdigt. Det er ideal, man stræber efter, så det er umuligt, men når man kontakter med så kontakt dem som de lige er. Fordi at det er en bankdirektør, vi sætter et interview op med, så skal I ikke være under dagen i det, men måske have tilbøjelighed til andre steder, og det er måske også forventet andre steder end lige i Danmark. Men i Danmark så er det vigtigt, at man ser hinanden i øjnene, og vi er lige, og man også viser, at vi er lige. Om det er en borgmester, eller den bankdirektør, eller om det er en bums nede på gaden, du skal spørge om noget, så henvend dig altid ligeværdigt til folk. Respektfuldt og ligeværdigt. Og hvis de mennesker, man er endnu i kontakt med, eller er i kontakt med en, ikke er med på en ligeværdig kontakt, så mener man kraftigt vil overveje, om det her det er en person, man er på niveau med. Om det er en frugtbar relation, man kan have. For eksempel det der med, at man henvender sig til nogen der med et andet, og ikke hører noget svar. Ikke? Altså det, er sådan, det kan man godt tage personligt selvfølgelig støtte af. Man kan også bare sige, at den person er for travlt, eller føler sig for vigtig, eller har ikke tid til det her. Okay, jamen så er det vedkommende måske ikke mit led. Okay, jeg prøver igen om et år, når jeg har ligesom en anden base at henvende mig fra, så kan det være, det er anderledes. Og så er det vigtigste af det hele. Som faktisk Bent Larsen også var inde på i hans hurtige gennemgang af sin plan 100. Altså det, der
sikrer en vedholdenhed. Det er det, der sikrer, at man gider at blive ved med, hvad end man prøver på at have som virke. Det er, at man har faste mennesker at spare med og dele med opgaver, og helst også at dele arbejdsopgaver med. Men i hvert fald, at man kan få feedback, og man kan love den her uge, der gør jeg det her. Lover jeg det til dig, så hold mig op på det næste uge. Hvis ikke man har det i forhold til det projekt, man sidder med, så bliver det meget, meget sværere at holde fast i. Hvis ikke der er en menneskelig anledning. Nu siger jeg så, at når man ikke har det sikret via kolleger, jamen, så er man nødt til selv at skabe det. Så er man nødt til selv at skabe den forankring via social kapital i faste samarbejdspartnere, som ikke behøver, og det ikke behøver ikke være tidsbestemt på nogen bestemt måde. Fordi alle ting i livet er midlertid. Det er en overgangsperiode. Men at få det, at få den hjælp og sparring samtidig med, at man giver det, alt er godt for at holde fast i noget, som kører ordentligt. Ja. Som sagt, hvis det er en fast samarbejdspartner, fast og stabil samarbejdspartner, det er måske det allervigtigste råd. Og måske også den garanti, eller den sikring, kvalitetssikring, der gør, at I lige pludselig ryger ud i et netværk, hvor I er blevet nødt. Det oplagte eksempel kunne være, hvis I har fået kontakt til nogen, I ser fremtidige samarbejdsmuligheder med på et kursus som det her. Jamen, så hold fast i hinanden. Brug hinanden. Og fortæl hinanden om udviklingen af jeres egen udvikling. Hvor I søger det næste job. Hvad det er, I gerne vil. Hvem I tager kontakt til. Ja, det er vores helt klare anbefaling, at hvis I ser nogen i jeres hverdag, som I mener, I vil bygge et fremtidigt netværk med, eller vil kunne bidrage til i fremtiden, så hold hinanden fast på det, tilbyd det, sig det højt, mobilisere det, i stedet for bare at tænke det. Fordi vi gerne er med på en polieret situation, hvor I har tiden til det. Jeres tid. Jeres liv. I vælger, hvad I vil med det.